Hej alle hjemme i Citykirken. Mange hilsner fra Jenny og jeg her fra Tanzania. Nu har vi været her nogle måneder og har rejst adskillige tusind kilometer fra øst til vest til nord. Og vi har haft mange konferencer, og det har været helt fantastisk at se og opleve, hvordan Gud forener sit folk, og kristne ledere fra alle kirkesamfund har været samlet. Vi oplever, at mange mure de bliver brudt ned, og der bliver bygget broer af fællesskab, af kærlighed, af enhed og respekt for hinanden. Og det var helt enestående at være med til de bønsamlinger, der har været, hvor vi har kunne bede sammen og være med til at gøre det her. Nu er vi så tilbage i Arusha her nogle dage, og om et stykke tid, så skal vi ned og have en lederkonference. Det bliver så en anden dimension, kan man godt sige, hvor der bare bliver undervist i servant leadership. Og det bliver sådan en 3-dages konference fra morgen til aften, og vi glæder os helt enormt. Men tak skal I have, fordi I støtter os og er med os, og det betyder rigtig meget for os. Og Jenny, hvad siger du? Hvordan har det været for dig at være med på de her konferencer? Jeg synes, det har været meget inspirerende. Og ja, vi er meget taknemmelige for jeres forbund, for vi ved, at det betyder så meget. Og så er det også interessant at lytte til Jenny. Nu er hun jo også begyndt at læse på Swahili og tale lidt på Swahili, så det går rigtig godt. Tak skal I have, og have en rigtig dejlig dag derhjemme.